Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her i et par nye bukser. Jeg har syet Fiber Mood, Pax hedder den, og jeg har syet dem med sådan nogle fine påsattelommer. Og påsattelommer, det er jo bund og grund bare en firkant, og så er der en lommeklap, der også bare en firkant. Piece of cake. Eller hvad? Nej, jeg har selvfølgelig nogle gode fif til, hvordan I skal sy denne her påsatte lomme på. Lad os prøve at kigge på det. Det, jeg har forberedt her, det er, at jeg lige har klippet lommen, som er sådan et rektangel, og der er nogle markeringer for ombukket op i toppen. Og så har jeg klippet lommeklappen, og der har jeg nogle markeringer for halvvejs på lommeklappen. Så har jeg overlocket kanterne, og lige før jeg overlocket, der strøg jeg fliseline på heroppe i toppen, det er det, der bliver til ombukket. Jeg kan godt lide at stabilisere den øverste kant. Og så halvdelen af lommeklappen er der også fliseline på. Og det er sådan en H200-type. Selvfølgelig afhængig af, hvad for noget stof, man skal lave lommerne i. På den givne buks, lommen skal på, der er der nogle markeringer fra mønstret, man tegner op. Der er en markering for lommens øverste kant, og så er der en markering for lommeklappens påsyningskant. Så dem har jeg mærket op her, bare det øverste af lommen. Og hvis nu man skal lave det i stribet stof, som jeg lige har gjort, så er det faktisk smart at sy sin buks og sin sidesøm sammen, inden man klipper lommerne. Og så lægger man lommemønstret på sin buks, og så tager jeg en kuglepen, og så markerer jeg lige en strib her på lommen, hvis det er, jeg gerne vil have striberne til at passe. Jeg synes faktisk, det er pænt, når striberne løber hernede over. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, at striberne passer hernede over lommerne. Så det kan lade sig gøre. Så simpelthen tag og sy sidesømmene sammen på buksen først, og så klip lommen bagefter. Læg den på buksen, og så lige finde et sted i styre efter. Og så klipper man en lomme ad gangen. Hvis ikke du har en overlocker, så er det også super fint at bruge sin tresting zigzag. Tresting zigzag er den, der laver tre små sting over til hver spids. Og her på Farf Icon har jeg valgt trykfod nummer 3 med den røde skrue helt til højre. Og har du en Husqvarna, så er det din J-trykfod, du bruger. Okay, så kan jeg køre helt ud over kanten her. Så det yderste sting til højre, det kommer helt ud over stofkanten, ligesom en overlock gør. Og på den måde, så kan jeg lave en fin, enkel overkastning her, så jeg får lukket af for travlerne. Men det er enten overlock eller tresting zigzag. Det første, vi skal, det er at få ombukket, bukket ned i toppen af lommen. Og jeg har markeringerne her for ombukket. De er også markeret på mønstret. Og så bukker jeg lige i det punkt her. Og syr med en centimeter sømmerum. Sådan gør jeg i begge sider. Så er der syet ned i begge sider på ombukket på lommen i den øverste kant. Og jeg klipper lige hjørnerne af. Og det er jo så tæt på det sidste sting her i syningen. Af med de to hjørner. Og så bruger jeg pincetgrebet. Tommeltotten ind i hjørnet. Og så flækker jeg lige sømmen op her. Og så vender rundt. Og det samme herover. Og jeg får dem sådan rimelig godt skubbet ud. Men ellers kan det sidste lige foregå her med kantudstopperen. Jeg lige kører den ind imellem sømmerummet her og skubber sømmen ud. Sådan der. Så vi får nogle fine hjørner. Sådan. Så vil jeg lige presse min lomme. Så jeg tilrettelægger lige sømmerummene her lige et stykke ned, så jeg kan stryge dem den der centimeter ind. Og jeg stryger lige mit ombuk. Men vi skal ikke stryge hele vejen ned,
For det er faktisk vigtigt at få den nederste kant strøget op først, inden vi stryger siderne ind. Så jeg bukker lige den nederste kant. Man kan selvfølgelig bruge en strygelineal, hvis man lige har svært ved at styre det der med den centimeters ombuk. Så nu har jeg det nederste stykke presset op, og så presser jeg ind for siden. Og så en centimeter op her. Og det er simpelthen for at gemme sømmerummet. Se nu, når man vil kigge ind fra siden af lommen, så ser det pænt ud her. Man kigger ikke ind i et sømmerum, hvis vi havde gjort det omvendt. Det vil sige, så hvis vi havde strøget hele vejen ned, og så bukket op bagefter, så havde vi fået det her udseende. Jeg håber, I kan fornemme det. Så kigger man ind i sømmerummet, kontra her, hvor vi ikke kigger ind i sømmerummet. Selvfølgelig, hvis man står på hovedet, så vil man kunne kigge ind i sømmerummet. Det er ikke så tit, jeg gør det i hvert fald. Så altså, først stryg den op nedefra, og så siderne bagefter. Det er de der bitte små detaljer, men jeg synes bare, det er det der med til at give den sidste finish. Så nu har vi en fin presset lomme her. Og for at kan styre den på, når vi skal sy den fast på buksen, så bruger jeg lige Wondertapen. Wondertapen er jo det her fine, tynde tape, som er dobbeltklæbende, og det er vandopløse. Det vil sige, at når buksen er syet færdig, og vi får den i brug, jamen så, når det bliver vasket, så forsvinder tapen. Så der er ikke noget, der stiver. Og den syr jeg lige på her, lige en god millimeter fra kanten. Og jeg har den ikke på heroppe i ombukket. Det er simpelthen for at styre den her nedad, når vi skal turen rundt. Så. Og den sætter jeg hele vejen rundt. Sådan der. Så. Jeg tager ikke lige papiret af endnu. Jeg skal lige over have syet i toppen af lommen her. Så, men nu sidder Wondertapen klar, men der er stadigvæk den belægning på her, så det taper ikke på den her side endnu. Så skal jeg lige have syet ombukket fast, og det gør jeg her fra retsiden. Og jeg kan bruge min magnetiske sømmeguide til at lave styret. Jeg kan mærke, at sømmerummet er her nedenunder. Sådan der, så jeg har en fin linje at køre efter. Så nu sidder sømguiden til at styre min kant, og jeg starter her helt ude i kanten. Hvis det er noget tyk stof, så kan I eventuelt bruge jeres vippe-dippe til at lægge ind bagved her. Så nu læner jeg mig sådan set bare op af sømguiden, så jeg får et ensartet bredde på min søm her. Så fik vi en syning her henover, og om der skal være dobbeltstikninger og stikninger i kanten, det er jo op til designeren selv at bestemme, hvor mange stikninger der skal på her. Så skal jeg have lommen placeret ud fra de markeringer, vi har lavet. Og der har jeg de to nederste prikker, det er simpelthen starten af, hvor lommen den skal placeres. Og jeg tager lige tapens belægning af her, så det nu er regulær tape, der titter frem. Sådan der.
Og så placerer jeg så de to hjørner her ud fra mine prikker. Og så trykker jeg lommen fast. Sådan der. Så lige et godt tryk. Så lommen nu sidder fast. Sådan der. Men nu kommer syningen jo og sætter den rigtig fast. Men nu har jeg i hvert fald styr på mine punkter, så jeg kan lave stikningen rundt om lommen. Og jeg starter med at sy herfra. Og det er simpelthen fordi, jeg vil lave den der lille trekant, som giver sådan ekstra hold op i toppen af lommen. Så jeg starter lige der, hvor vi har vores stikning for ombukket. Og det er sådan en kantstikning, så den ligger helt ude i kanten, kun lige en god millimeter fra, eller 2 millimeter fra kanten. Og så kører jeg op og stopper med nålen nede. Sådan der. Og så tager jeg 2 sting. Sådan. Og så vender vi. Og så kører jeg diagonalt herned til. Sådan. Og så retter vi op. Og nu kører jeg så rundt til alle hjørnerne her. Og husk, hvis du har muligheden for at trykke din knap ind for nålen nede, så giver det rigtig god mening, når vi skal vende rundt her i hjørnerne. Og jeg kan drøne afsted, fordi min lomme, den sidder jo faktisk fast nu. Jeg har styr på den, og jeg ved, at den ikke flytter sig eventuelt fra striber i eller mønster i stoffet. Sådan der. Og så vender vi med nålen nede. Læg mærke til, her har vi det hjørne her, hvor det ensartet ser ud. Vi kan altså ikke kigge ind i sømmerummet. For øvrigt har jeg en sort super universal nål på, fordi jeg syr i det her tape. Det kan godt give lidt udfordringer, at man kan tabe nogle sting, så derfor har jeg super universal nålen på. Så kommer vi herop til afslutningen, og jeg kører hele vejen op, og så tager jeg de 2 sting indad nu, og så kører jeg herned til stikningen for ombukket. Så har vi en fin lomme syet fast. Vi har de her diagonale stikninger, og det giver altså et bedre sikkerhed for lommen. Jeg synes også, det er smart, hvis ikke der skulle være et lommeklap på, så giver det sådan et eller andet ekstra, at man har lige de der ekstra trekanter, der holder godt på lommekanten. Og her kunne godt komme flere stikninger på, dobbeltstikninger, hvis det er jo det, man synes. Nu skal vi have gang i lommeklappen. Og lommeklappen har vi her, hvor vi... Jeg har markeret midten af lommeklappen, og så syr jeg nu på fliselinesiden med 1 centimeter sømmerum. I begge sider. Og jeg klipper lige hjørnerne af igen, ligesom vi gjorde ved ombukket på lommen. Og samme teknik, pincetgrebet ind og vende, flækker lige sømmene på vej derop. Og så kantudstopperen lige for at få det sidste vippet ud, så vi får en flot, skarp vinkel eller hjørne. Sådan der.
Så skal den lige have et pres henne på strygejernet, og så vil jeg lige overlock kanten. Så har jeg overlocket den øverste kant på lommeklappen. Og der får man jo de her snøvser i kanterne. Og lige her ved en lommeklap, jamen der er det sådan ret synligt sted at have gemt sin overlock. Så det er en god idé lige at få trukket overlockkæden ind. Og der bruger jeg sådan en fangnål her, som jeg skubber ind under stingene. Bare lige for at få tråden hen. Og så tager jeg lige fat herude yderst. Ligesom en lille hækkelnål. Den har så et spjæld, så når jeg nu trækker den tilbage, så kan jeg trække tråden med ind sådan her. Så jeg lige får enden herind i midten, så der ikke sidder de her små tjavser herude på kanten. Jeg er lige at styre her. Og så ind med overlock kæden. Og så trækker jeg tilbage. Sådan der, så den lige ligger her hen efter. Og så kan jeg sagtens klippe det overskydende af her. Så er jeg klar til at sy stikningen rundt i kanten på de tre sider. Altså ikke der, hvor der er overlock. Der skal ikke syes. Og husk at bruge det der med at have nålen nede aktiveret. Så kom vi rundt. Så har vi en fin stikning hele vejen rundt i den yderste kant. Og så skal vi have lommeklappen sydt på. Begge små tråde. Og den skal jo ligge sådan her nedover. Jeg har faktisk fliselinen her på vrangsiden. Og den øverste del af lommen er der ikke fliseline på. Den flyder altid lidt mere ud på den side, så jeg vil altid have fliselinen på bagsiden. Så nu lægger jeg lommen på ud til markeringerne. Den skal altså syes på sådan lige en centimeter over lommens åbning. Sådan der. Og her er det igen en god idé med vippe-dippe. Der er jo alligevel en niveauforskel. Der er jo et lag stof her, og hvad, to, fire lag her i lommeklappen. Og på den måde her får jeg en super fin aktivitet med det samme, jeg syr på lommeklappen. Sådan der. Og så er vi klar til at stikke lommeklappen fast. Den skal lige have en stikning for at holde klappen nede. Og hvor blev babydippe af? Den ligger babydippe, hvis ikke I kan finde den, så kig altid heromme bag ved jeres maskine. Det er altid der, den ender. Så nu skal vi have bukket ned her, og nu kommer vi jo så op på, at vi har 8 lag her i lommeklappen, og det er jo også, selvom det vil være en tynd skjort, så er det stadigvæk en stor kontrast fra det ene lag, vi syr på. Så nu hopper jeg over i den tykke afdeling af vippedippen. Der er en med dig. Kommer fint frem og tilbage her.
Og så sørger jeg for at strække den godt ud her. Og så helt ud til kanten her. Så fin lige stikning her hen over kanten. Og så har vi lommeklappen syet på. Så har vi færdig lomme syet på med sikker hånd og hjælp af Wondertapen. Og fine, ekstra holdbare stikninger her i toppen af ombukket. Og flotte sømmerum. Når vi kigger ind fra siden af lommen her, så ser vi ikke sømmerummet hernede i bunden. Så små fif til at få den der firkant syet pænt på, som måske er piece of cake for nogen. Men jeg tænker, det her det kan hjælpe jer til også at få en flot lomme. Rigtig god fornøjelse.